den her video vil jeg gennemgå, hvordan man regner gennemsnitsprocenter ud. Det er jo, man regner jo ikke på sædvanlig vis gennemsnit ud, som man kender inden for alt muligt andet, hvor man bare lægger tallene sammen og dividerer med antallet. Når vi taler om procent, jamen så gælder der andre regler. Og vi skal selvfølgelig huske på, hvordan de her grundbegreber, vi har inden for procent og rentetegning, fremskrivningsfaktor og renteformler, dem har jeg gennemgået i en anden video. Men lad os forestille os, vi kigger på nogle aktiekurser, og vi ser bare over 3 dage, og den første dag, jamen der stiger aktiekurserne med 5%. Og vi skriver først R1, altså fra første dag, så vil rentefoden være 0,05, fordi 5% er jo det samme som 0,05. Anden dag, der kan det være, at aktien stiger 2%. Og endelig tredje dag, der kan det være, at de falder med 2%. De her rentefødder skal vi have regnet om til fremskrivningsfaktoren. For første dag, der vil det jo så blive, at fremskrivningsfaktoren vil være 1 plus 0,05, det vil sige 1,05. Vi har brugt formlen med den sammenhæng mellem fremskrivningsfaktor og rentefod. På anden dag gør vi det samme. 1 plus 0,02, det vil sige 1,02. Og endelig for tredje dag. Og da vi har en negativ rente her, så skal vi huske, at vi sætter et minus ind i det her med et tal. Og vi får en fremskrivningsfaktor, der er under 1, og det er det jo altid, når vi trækker procenter fra. Nu har vi 3 fremskrivningsfaktorer for dag 1, for dag 2 og for dag 3, og nu vil vi finde gennemsnittet af den her ændring i de her kurser. Og den måde, man gør det på, jamen det er, at vi siger, den gennemsnitlige fremskrivningsfaktor, den er lige med roden, og det skal være roden af antallet af fremskrivningsfaktorer, vi har, og i det her tilfælde er det 3. Og de 3 fremskrivningsfaktorer ganger vi og tager den tredje rod. Lad os sætte tallene ind og se. 1,05 gange 1,02 gange 0,98. Og det tager vi den tredje rod af, og regner vi det ud, så får vi 1,036. Det vil sige, at det er den gennemsnitlige fremskrivningsfaktor. Men det var ikke fremskrivningsfaktoren, vi ville have. Vi ville jo have, hvor mange procent af de her aktier er stedet i gennemsnit. Og vi går over og kigger på formen og finder rentefoden, så vi kan skrive, at R-gennemsnit er lige med den gennemsnitlige fremskrivningsfaktor minus 1. Og vi kan sætte tallene ind. 1,036 minus 1 er lige med 0,036. Og en rentefod på 0,036 er det samme som 3,6%. Det vil sige, hvis vores kurser er steget 5% første dag, 2% næste dag og falder 2% sidste dag, jamen så vil det have en gennemsnitlig stigning på 3,6%. Det kunne selvfølgelig have været med flere perioder. Hvis vi havde haft 4 over 4 dage, så skulle vi bare have taget den fjerde rod, og så ville vi have 4 fremskrivningsfaktorer, vi skulle have gang med.